Er det i dag, du skal vise far, at du kan vinde dig? Er det i dag? Er det i dag? Kan du vinde dig, hva'? Kan du det? Er det i dag, du viser far? Er det i dag, du viser far det? Er det i dag, du viser far det, hva'? Er det i dag, far skal sige det? Nej. Ja. Hele vejen rundt, og så op på armene. Uden hænderne i munden. Uden hænderne i munden. Uden hænderne i munden. Ja. Du er så dygtig. Du er så dygtig. Du er så dygtig. Så dygtig.